Yes. Jeg uploader lige. Uploader lige det her, så vil jeg gå i seng igen. Klokken er 6:20, så det kan du lige skrive ned. 6:20. Jeg vil lige se det der lidt, og så vil jeg se, om jeg kan, se, om jeg kan sove lige en time eller to. Jeg har ondt i ryggen. Men jeg har ikke været på druk hele natten eller i går. Så jeg har 0 tømmermænd. Jeg har ikke haft tømmermænd i 7 år, så det er simpelthen super godt. Jeg går lidt sjovt rundt, fordi jeg har ondt i ryggen også. Og jeg har taget snart 10-15 kilo på igen. Så jeg må gøre noget med min vægt snart. Men jeg skal også igennem den her vinter. Så jeg vil lige prøve at... Jeg vil lige skrive, at jeg står i underbukser, så jeg vil stoppe videoen.